Hvis du kunne ønske, at der var nogle ting, der blev ændret derhjemme, hvad kunne det så være? Jeg kan høre flyvere i natten. Er det fjender eller ven? Er det nu, det sker? Er det nu, de kommer igen? Er det nu, det sker? Er det nu, de kommer